I dag drejer det sig om sektion 2.2 i lineær algebra-noterne skrevet af Andrew Duplessis, lineære kombinationer og lineære relationer. Jeg vil gerne vise sætningen 2.2.8, og den forudsætter, at vi har bevist sætning 1.4.8, så hvis du ikke har gjort det, så må du hellere gøre det nu. Sætning 2.2.8 siger noget om lineær uafhængighed af søjlerne i en matrix. Bemærk, at vi har at gøre med den kvadratiske matrix X, som har n søjler, som hver er en vektor i Fn. Det vil sige, at X er en n kryds n matrix over vores legeme F. Sætningen siger nu, at hvis søjlerne x1 til xn er lineært uafhængige, så er x invertibel og vice versa. Beviset forudsætter, at vi har definitionen af lineært uafhængighed på plads. Så hvis du læser Andrew Duplessis, så vil du læse, at lineær uafhængighed er defineret som, at den eneste lineære relation mellem mængden af vektorerne er den trivielle. Så hvad betyder det? Det betyder, at hvis du skriver en lineær kombination op af de her vektorer, og sætter den lige med 0, så har du en lineær relation mellem vektorerne. Og når de er lineært uafhængige, jamen så medfører det, at enhver lineær relation er på formen C1 lige 0, Cn lige 0. Så det er, hvad skal man sige, den første del. Og at x er invertibel, jamen det giver sig selv. Det vil sige, at matricen med xi'erne som søjlevektorer er invertibel. Har vi 1 og 2. Og så tyrer vi til sætning 1, 4, 8, som netop siger, at en kvadratisk matrix A er invertibel, hvis og kun hvis, der skal vi stå, AX lige 0, medfører X lige 0, ups. Så sætning 1, 4, 8 siger, at A er invertibel, hvis og kun hvis ligningen AX lige 0 kun har den trivielle løsning X lige 0. Så det viser sig, at det her, at lineær kombinationen skal være lige med 0, kan vi faktisk skrive op som et matrixprodukt, nemlig x-matrisen ganget med c-vektoren, som består af lige her ci-indgange, lige med 0, medfører, at c-vektoren skal være 0-vektoren. Det er bare en anden notation for det, som bedre matcher med udsagn B her. Så sætningen er bevist med sætning 1, 4, 8.